Hvad så, guys? Vi så og spiller League of Legends. League of Legends. LOL. LOL. Og det står også bare LOL. Ja, det er det kolde til. Trykker jeg kæft. Så spiller med en af mine venner, der hedder Oliver. Jeg skal have hende her. Det er mig, jeg er alt for læger, det der liv. Nej, du skal ikke tage min mand. Er der Oliver, han var... Og Bassen, han var lige bare tage min mand. Det skal han ikke. Tag den der, Bassen. Yay, tak. Ham der er six. Han er bombemanden. Bassen, du skal tage ham der bombemanden næste gang. Nå, fordi ham der er ved. Han er better. Han er better, man. Han er bedre. Du er så dejlig. Du går på spillet. Ja, du er så fuck up, ligesom jeg er. Fuck up, ligesom jeg er. Du er så fuck up, ligesom jeg er. Du er lille klasse. Du holder ikke på nummer, jeg boller med en masse. Du holder ikke på nummer, jeg boller med en masse. Du siger, du er der en anden for min klasse. Oh ja, hun siger hendes net vejner. Net vejner. Og hun ligger og snakker med sin far. Min far. Hvis far hun kunne lide på kunne bede lade på mig. Se vi os, vi var så godt i par. Så godt i par. Hun er dejlig, ligesom jeg er. Er dejlig, ligesom jeg er. Du er fuck up, ligesom jeg er. Ja, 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 du tror, at du var norm. Du er en dine klasse, du fuck up. Nu er du en klasse, du bare lader ikke mig nu. Hvad? Jeg boller med en masse dyr til Bastien. Han siger, hun rigtig er her med mig. Står der ikke K-O-B-A-Y? Hvad hedder det? Kobe. Batmastian. Ja, Batmastian. Og wield the floor. Nej, whips the floor. Ja, whips the floor. Whips the floor. Hvad hedder Oliver? Whips the floor. Hvad betyder det? Ved I, hvad det betyder på dansk? Nej, det er han ikke. Vaskuld. Vaskuld. Hedder det vaskuld? Nej, hvad betyder det, Oliver? Vask guld. Ja, vask guld. Vask guld. Jamen, wash the floor. Markus, vask guld. Floor, det er guld. Hvad betyder Kobe? Nej, det, Kobe, det var så et ninja navn. Fuck den der, det lyder fedt. Det er ja, som regn. Hvad hedder Kobe? Ja. Og Batmastian, det er ikke noget. Jo, det er Batman. Jo, ligesom Batman. Hun boller ikke med nu. Jeg boller med en masse. Hun siger, hun rigtig, rigtig gerne vil være med kæreste. Ej, I går bare top. Så jeg skal nok komme og hjælpe hende. Nej, Bastian, han... Markus, du går top. Bastian, gå med mig. Bastian, du skal gå med Oliver. Jeg går alene. Oliver, hvem er du? Men Markus, du må ikke løbe ud og dø. Bare bliv inde på tower, og så hvis dyrene kommer ind på tower, så slår du dem. Du må ikke løbe ud og skåde dem. Nej, du skal gå med mig, Bastian. Jamen, her nu. Nej, han går der nu. Nej. Jeg hende der er Kali, hende der er pigen. Hende der er en lækker name. Markus, du bliver bare inde på tower og smører dyr derinde, når de kommer. Og de er ikke engang på vej derhen, de er sgu ikke. Ej, på hende. Stor Bastian. Nej, jeg prøver at gå ud. Og det var de ikke engang på vej derhen. Der er ikke nogen små derhen. Fuck, hvor er de mig hele tiden. Bastian, get out of here, man. Jeg døde. Du gør det, fordi du skal. Plus mig, det giver mig. Bastian, du skal se... Lejstidon. Kom nu, fucking minions. Der kunne komme min minion, ikke? Kom nu. Nu går jeg med mine små minions. Markus, bare gå ud og slå lidt. Bare gå ud og slå lidt, men ikke slå. Pas på menneskerne. Der er to mennesker. Jeg slår dem ikke. Nej, vent til de døde. Jeg går ikke ud efter dem. Nej, det skal han er pissed. Er der ikke en, der kan komme toppen? Hej, Oliver! Ja, Bastian, du bliver her. Jeg skal op og hjælpe mig ud. Bastian, du bliver her. Nej! Jo, du gør. Gør det. Bliv der. Og så han kommer bare i højere level. Prøv at sige det til ham. Bastian, du kommer bare i højere level, hvis du dræber dem selv, jo.
Eller du skal ikke dræbe dem selv, men du kommer i højre lige. Ah, nu er jeg død. Nej, han skal ikke gå ud på dem. Han skal bare slå på det der. Ja, Bastian. Nej, Oliver, hvornår er du der? Lige om lidt. Du er der. Ja, lige om lidt. Jeg er her nu. Bare slå på dyrene. Fuck! Ja, jeg er her. Hej, hej. Bare de tvivl går på det. De skal tæt på for at slå. Men ja. Vi går ikke på dem. Vi bliver bare og slår lidt dyr. Men vi er selv ved at dø. De har ikke slået mig lige. Nej, men de har slået mig nok 10 gange. Eller også var det 20. Ja, ja. Men jeg er blød. Det er damage. Jeg er blød. Kom så i fyrene, vi går ikke på dem. Vi skal ikke have dem nu, det er alt for tydeligt, det må man ikke. Jeg slår lidt på ham, jeg har. Ja, prøv at se, hvad jeg kan nu. Jeg er blød, Oliver. Du går ned til dem. Ja, du skal ikke gå på den, Bastian. Du må ikke gå på den. Lad være din fucking skid. Max, der var to. Lad nu være! Max, der var to imod mig. Så, ja. De er ligesom deroppe. Hvordan skal jeg smadre dem, jeg har? I er pisse irriterende. Går vi også på dem, eller hvad? Nej, nej, jeg slår bare lidt på dem. Skal Bastian ikke gå med os? I tower. Nej, vi henter dem. Okay, I to, I går sammen, så bliver jeg nødt. Markus, gå ned til ham. Markus, det bliver du nødt til. Gå ned og hjælp Bastian. Nej. Jeg er nødt til dig. Jo, jeg skal. Au, de er allerede ved at dræbe mig hernede. Jeg er ikke sikker på, at du dør, Bastian. Nej. Jo, du jeg får lækker til at dø. Der er noget midt. Au! Nej, der er bare sådan. Lad nu være med at råbe, ellers slukker den fucking livestream igen. Bliv i toweren, Bastian. Bliv der. Jeg bruger min healing. Nej, du skal ikke. Du skulle ikke have brugt din healing for at gå over det her. Det er potion. Jamen, hvor var det dumt? Nå, men jeg har lige om lidt. Nej, han må godt bruge sin potion. Du må godt. Potion. Jamen, du må ikke bruge healing, Bastian. Det spilder tid. Men det er potion. Du brugte også healing. Det er ikke healing, det er skjold. Nej, han brugte ikke sin healing. Nej, det er skjold for mig. Nej, det er skjold for ham, man kan slå forskelligt til. Man kan bare smage de små, det der skulle ikke have brugt. Jo. Det er skjold. Jeg er klar. Han gør det godt, Mav. Når du har R, så skal du slå. Så skal jeg faktisk bruge noget. Ikke på dem. Åh, jeg slår det, jeg vil være slået. Jeg vil slå hende der. Ej, det slår, hun slår hårdt hende der den anden. Lad være med at slå hende, Bastian. Ja, ja. Okay, du gør det herinde, eller hvad? Jeg har så lidt liv. Nej, du må ikke. Okay, du må gerne få hende. Du må ikke på dem, Bastian. Det var dumt. Nu går de efter mig. Skyd på den, Bastian. Jo, de er sjove at skyde på. Du skal ikke skyde på de store. Hvorfor? Fordi de spiller meget mere damage end dig. Det er derfor jeg lurer væk. Fordi de... Lad nu være! Se, de går helt som på mig, fordi du har slået dem. Okay, undskyld mig. Jeg har bare ingen damage. Markus, må jeg gerne tage de små minions? Ja, jeg bare tager dem, inden jeg går på de store. Lad være med at gå efter dem, lad være med at gå efter dem, lad være. Vi må ikke gå derind. Dem smager mine. Jeg skal tage mig hjem. Nej, du gør ikke. Nej, jeg er fuld liv. Det er da dumt. Jamen, det har jeg. Jeg TP'er mig hjem. Jeg er ved at dø. Ja, jeg er også ved at dø. Hvorfor? Det er fordi, du hele tiden går på dem. Du er bare på vej hjem. Nej, nu TP'er jeg mig. Jeg TP'er mig. Du skal ikke TP'er, Madsen. Du har nok liv. Nej, jeg vil dø. Og forresten, jeg har ingenting af det der. Ja, jeg kom hjem. Jeg har ikke set mig, selvom jeg bliver håb, selvom jeg har så lidt håb her. Jeg havde en lille bitte smule. Så begynder vi at gå ned igen. Skal vi gå med dig? Jeg skal lige lukke mit dør. Ja, jeg skal lige hjælpe mig. Kan du godt forstå, at jeg gerne vil købe det? Hvad sagde du til livestreamen, Oliver? Hvad? Ikke. Og jeg skal jeg gå op til dig. Nej, I skal ikke gå op til mig. Max, du bliver nede hos mig. Nu har du givet din lane til mig, det skal jeg have nu. Hvis I går op, så ødelægger jeg den. Jeg er L4, vel? Nej, I skal ikke lade den komme op i så høj level. Okay, Max, jeg er level 5. Nej, jeg er level 3. Jo. Nu går I bare hen. Ja, Max, du er level 4. Og hvad så? Nej, I må ikke lade den op i så høj level. Det kan sgu ikke. Jamen gå hen, skynd dig at slå dem, Bastian. Skynd dig at slå dem, de er ved at smøre toweren. Jeg er ikke den hernede endnu. Nej, nu smører de toweren, flot. Nej, der er du heldig. Det er ikke min skyld.
Drenge, oh, du var heldig, vi der, er level, så taber vi der er så lidt i tower. Nu går på de små. Du må kæmpe så høj level, Mathien. De vil have smadret tower. Bare lad være med at smadre tower. But I kan godt finde på at tage den, når I åbner de større dage. Dumme, dumme jer! Yeah. Ja. Mark, jeg kan bruge E. Er du klar over, hvor godt mit E er? Jeg prøver lige at dræbe ham, Basse. Se, jeg prøver det. Du må gerne have prøvet at komme med ham. Jeg må give tilbage, fordi ham der er den gode, han er. Kom, dræb ham! Se, nu lover han. Gå, bliv ved det, Mark! Kom! Ja! Sådan, Basse! Oh, fuck, jeg fik. Godt klaret, Markus. Du spiller bedst. Fuck it. Det er lige meget version. Bare vi får nogle kill. Er det da den bedste? Overtest? Ja, du spiller bedst, Markus. Skal vi lige tænke på dig. Du har godt spillet, hvad der er. Det er det vigtigste. Hello, folk. Nu slår vi hurtigt. Jeg er klar med vildt, hvad du husker. Jeg kan bare hoppe rundt i det. Smør de små bot. Er du død? Søs. Du er der dem? Nej, nu går jeg. Nej, jeg døde af tower. Yes, nu har jeg må ikke gøre tageren. Ja, vent. I skal vent til hun kommer ud til dig helt. Men hun kan ikke dræbe. Gå på hende, gå på hende der. W, W, W med det hele. W, W, W. Og brug det hele. Brug alle dine items. Marcus, kom nu. Nej, Marcus. Lad mig gå ind på tageren. Løb væk, Marcus. Hjælp, hvad du kan. Løb væk. Skal jeg ikke tilbyde mig hjem? Jo. Prøv at tage, hvordan liv jeg har. Nu er du... Batten, prøv at gå derhen, du skal. Nej, jeg skal lige gøre noget. Jamen, du kan købe imens... Imens man går, så går du trykke P, du kan. Nej, det kan jeg ikke. Jo, du kan. Nej, jeg kan ikke. Prøv at se, nu går man lige ud. Mm. Det kan man godt. Okay, så prøv lige at gå derop. Ja, så jeg kan det. Lad vent, jeg skal først lige lidt længere op. Ja, men det kan man godt. Hvad kan du? Man kan godt trykke P, men kan jeg kan i hvert fald godt. Jeg kan ikke købe noget. Nej, I kan ikke købe, når I er ude fra cirklen. Man kan ikke købe noget, men jeg kan godt søge den frem, man kan. Ja. Yeah. Okay, nu vil jeg... Hvis han bare går på ham, jeg har fuld liv. Eller tror jeg. Jo, det har jeg. Okay. Skal på dem. Nej, jeg kan komme med. Nej, jeg kan få Bastian dør. Bastian dør. Dør du, Bastian. Jeg må ikke gå lige. Markus, du kan godt. Du slår alt for over til dem. Bare på dem, dreng nu. Bliv ved, Marcus! Bliv ved! Pille væk! Kom så, Marcus! Nej! Fuck, du godt klarer det her, Marcus! Det var da godt, Marcus! Du var nice, det der! Men han er jo endda hjemme, han gør! Ja, det kan jeg se! Nå, vent! Det gjorde vi smadrer vores tower, de har! Lige meget! Fuck det! De har altså også mange andre muligheder, det skal være! Skal vi ikke blive midt? Der er mange! Nej, I skal ikke komme ind. I bliver bare ved med at være der. Hvad laver du der, Oliver? Går det godt derovre? Fint. Jeg kigger lige på dig. Men jeg brugte det hele. Du skader meget mere end mig, så... Ja, det tror jeg nok. Men du må ikke gå på Malene. Men jeg vil få hende. Og hvad så? Så er jeg ligeglad. Du er ved at dø. Du dør. Og Bastian, han vil dø af hende. Du dør med det samme, du gør. Løb væk, Bastian, du dør. Løb nu væk, du dør bare, de små boss, løb. Oh my god. Hvis han dør mere, så kan han næsten ikke engang stille sig. Jeg er nødt til at løbe væk. Nej, Markus, du skader mere end dem. Og hvad så? Nej, Markus, han dør. Bare lad være med det, Bastian. Det er han gør det forkert. Flæk hende, Markus, flæk hende. Nej! Jo. Du kan ikke se resten. Jeg kan ikke se resten af filmen. Kan jeg bringe vent, så kommer jeg, så skal vi nok gå på dem. Vent. Vi skal vente, så jeg kommer. Jeg kan godt gå på dem alene, men det overgår jeg ikke, for jeg har ikke sådan helt. Nej, det gør. Max, jeg kommer nu. Hvis jeg... Har Max... Vi skal ikke gå på dem, Bastian. Og hvor de alle har smadret. Lad være, Bastian, ikke gå på dem, sagde jeg. Nej, jeg vil bare få de små minions. Ja, okay, den lille... Du skal heller ikke smadre de små minions, jeg er ligeglad. Du gør ikke noget. Du dør med det samme, jeg er ligeglad. Nej, dræb den. Dræb de små minions. Mark! Du spørger mig. Oh no, ja. Vent. Okay, go. Ja, du bliver bare med. Jeg går med. Jeg er ligeglad, hvad der sker. Nu går jeg bare på. Flæk! Ja, og
fik assist. Nej, det gjorde jeg ikke engang. Jeg smadrede også noget af. Jeg fik assist. Gjorde du? Ja, du stjal min assist. Undskyld. Nå, nej, undskyld, Bøtta. Det må jeg da også sige undskyld. Der kan være flere assist, dreng. Midt er der to endda, eller der er der nogen. Jeg har top, der er også to. Du bruger det der på boks, det er mega dumt. Jeg har rød R. Du synes, det er mega dumt, du bruger det der, Bastian, på dem. Jeg har... Hvor er du henne, Bastian? Hvor er du henne? Når jeg er top, jeg har også ikke ham. De flækker tagerne. Og helt ærligt. Oliver, må jeg gerne... Nej, Markus, må jeg gerne lige få de store... Må jeg gerne lige få minionsene hurtigt. Fordi så kan jeg få min magi tilbage. Nej, Bastian. Nu kan vi smage på... Nej, det kan man ikke, Bastian. Lad være, Bastian. Det kan vi ikke. Jo, det kan vi. Hvad er på en? Nej, hop på en. Jeg har på en. Ja, fik du en? Nej. Nej, så er det tænkt ud, så. Ikke gå derind. Gå ud. Nej, jeg står heller ikke derinde. Hvor rolig. Gå væk fra den der cirkel der. Magus, jeg ikke engang. Jeg tager mig ikke tilbage. Jeg er lige glad. Jeg gør heller. Nu er jeg nødt til TP, mig. Okay, Marcus, det synes jeg, der sker også. Au, wow, hvordan kan hun skyde så langt væk fra? Det er helt vildt. Nej, jeg fik lige to kills, I går. What? Okay, nej, det er det. Ja, du, fordi hun kan skyde så langt væk fra, hun kan. Ja, hun kan vise i den skyde igennem det hele. Tør jeg tage i pimmer? Ja, jeg tør. Du skulle ikke. Nej, okay, nej. Bare vent, da du har noget. Nej, jeg tænder, at jeg skal gå ned og hjælpe jer, når der er nogen der nu. Ja. Der er jeg tilbage til Jeg hopper hen til Bastian igen. Tænk at minions de skader så meget. Bastian, gå væk, gå væk. Ja, jeg prøver. Nu dør du. Nej, det er ikke sikkert. Fire hen ved tower. Og hvad så? Der kunne ikke komme ind. Nej, jo, det kan man godt. Med mindre hun kommer sine minions. Åh, oh, no. Ja, bare smadre dem. Nå, vi smadre dem. Ja, hun er her. De begge er, dem kan jeg godt smadre om, ja. Åh, oh, no. Se, de trækker sådan op hos, det gør ikke. Ja, det er fordi, hvis de prøver, så dør de. Åh, oh, no, jeg er også ved at dø. Jeg døde. Og skal jeg sige, hvorfor jeg døde? Det er fordi, jeg gik på dem. Ja, det er derfor, du skal gå på dem, Eva. Jo, fordi vi begge var så jo. Jeg finder, jeg skal komme og hjælpe jer, drenge. Men det er Bastian, han går bare på dem, han gør. Du var der også. Og hvad så, Bastian? Jeg var ikke på dem. Nej, jo, fordi han... Drenge, jeg kommer. Skal jeg hjælpe jer, eller hvad? Ja, tak. Nej, Mark, du kan ikke selv dræbe den. Bare gå ud på den. Han tøber til at tage tilbage. Og det gjorde jeg ikke. Hvem gjorde det? Mig. Okay, blive væk, Mark. Nu går jeg fra et mig. Og blive ved, blive ved. Og skal du lige tænke så? Og blive ved, blive ved. Næsten, næsten. Dobbelt med i på hende. Kom så, Mark. Dobbelt kill. Blive ved. Dobbelt med, dobbelt med. Mark, nu. Gud, det er helt dårligt. Hvor mange kills har du? Jeg har ikke tre. Helt ærlig, Mark, jeg har kun et. Jeg har og også tre. Og jeg stod 6 gange og 2 assist. Jeg burde have 2 assist. Jeg kunne godt få det. Jeg er højst level på vores hold. Har du set, hvad jeg leverer? Jeg er level 9 og snart level 10. Hvad level? Jeg er kun level 7. Og du er også level 10. Og jeg nu er noget til at gå. Nu dør jeg. Jeg dør. Seriøst, jeg dør. Ja. Og du er boss. Dumme bot. I skal skamme jer, skal I. I skal skamme jer. Jeg har liv. Hvorfor dræbte de der to der? Se, jeg grinte ham midt. Nå, jeg kan snil dræbe den der. Han der var midt, han spilte. Jeg kan godt dræbe den der, jeg kan. Jeg skal bare få liv. Oliver, jeg skal købe til dig armor. Det kan jeg ikke. Ja, der gør vi det. Nå, no, Magnus med ganser. Døj! Jeg er lige glad, Bertram. Nej! Og jeg prøvede at løbe væk. Jeg kunne ikke, fordi hun var så irriterende. Flæk. Jeg har meget skold nu, jeg har. Nu kan jeg godt gå på med det. Kan jeg gå ned og hjælpe jer? Nej, jeg har fuld skold nu. Nu kan jeg godt gå på med det. Jeg lige købt det. Ej, du kan du dør, Marcus. Jeg har også købt det. I skal hårde. Til det er ikke det, Bastian. Det er ikke armor. Nej, men det er også godt. Nej. Jo. Bring den. Vent. Jeg kommer. Du har ikke engang. Og du dør i hvert fald. De giver alt for meget damage. Jeg kan godt se, hvad de skal have. Bare spræb dyrene. Bare gå lidt på hende. Se, så se. Du dør. Jeg har fået noget boss.
Væk! Løb her ned til toweren! Løb ned til toweren for helvede! Jeg healer! Gå på dem nu! Okay, jeg kommer til jer! Så prøver jeg bare helt. Kom her! Jeg har ikke engang assist på en, jeg gjorde i Volvo. Jeg bruger kun dem der to, fordi de er dårlige. Ja, det kan jeg heller ikke. Sådan. Nu har jeg aftalt med mig selv. Nu må jeg kun bruge to, med mindre der er mennesker, så må jeg kun bruge dem. Hvad level er I? Nej, jeg kan spiller altså rigtig godt i den her. Skal vi ikke tage den her? Jeg tager 8. Jeg tager 8, kan jeg gøre. Nu kommer lige spiller på hovedet. Ej, det er langt, jeg vil i tower. Du er væk, Bastian. Au! Jeg lagde dem ind i en tower, okay, Markus? Bliv bare væk. Bliv nu væk, Christian. Nu dør jeg. Altså, det er ikke nogen af det her. Altså, ikke min skyld. Ja, det er en tower, det her. Du sagde, jeg skulle løbe væk, så gjorde jeg det. Nej, jeg kan bare se mig sådan, at min bliver nakket. Christian, prøv at gå op og svare, om vi kan få noget at spise. Tak. Eller bare få ytlet. Jeg går der lige ind i en tower, jeg gør. Ja, gør det. Tak, Markus. Vil jeg tape her dig bare tilbage? Ja, gør det. Nu er Bastien, han kommer tilbage i spawn. Åh, for satan. Og ellers skal jeg gå med op og hjælpe med at smøre toweren. Hvor? I dig. Nej. Det er jeg ikke brug for. Olje og de vil gå ned på vores anden tower. Jeg kommer. TP'er lige. Lige dræbte den her tower. Ja, TP'er med hjem, og så prøver jeg, så jeg kan nå dig hjem. Du kan godt nå det. Lad være med at gå på dem, så. Ellers dør det. Jeg prøver, jeg går på de minier. Nej, nu løber de væk fra mig begge to. Nej, det er ikke. Du dør af dem. Jeg prøver. Jeg TP'er mig. Jeg kommer snart. Jeg løber væk. Men må de må ikke skide på pokken, de må ikke. Du dør. Jeg er på vej der nu. Markus, du dør det der. Og du får den her, Markus. Hva? Du får den her. Vent til, jeg kommer. Yes, jeg har en donut. Kom, Markus. God donut. Perfekt donut. Du dør. Ej, Markus, brugt sin her. Hvis jeg kan sætte på hende der, piraten. Ja, Markus. Hun er ikke en piraten. Jeg er level 13. Jeg er level 11. Nice. Ja. Jeg dræber lige her, så skal jeg op i... skal jeg op i fuld igen. Ja, jeg spiller lige her færdig. Det er League of Legends, så jeg kan ikke helt gå ud. Fashion, du skal ikke gå med mig. Du skal ikke gå med og løbe. Hvad laver du egentlig? Hvad skal du? Der er sukker på min. Hvad skal du? Han dræber tower. Jeg skal op i top, han dræber tower. Hvorfor sagde din far? Hvad sagde han så? Skal du spise? Nå, han råber lidt nu. Nej, jeg skal tæmpe op, jeg har nogle pligter. Ja. Min mor, hun husker aldrig, hvad spil jeg gør. På en måde, så vil jeg gerne lave pligt, jeg vil. Hvorfor? Er du nu? Hvor er det her rød, baby? Hvorfor er det? Det ser du lidt på højden. Det er en item, du har købt. Er det noget, jeg har købt, eller hvad? Vi skal til, hvis jeg skal hjælpe med det. Nu duer det ikke længere. Jeg skal til, hvis jeg skal hjælpe med det, jeg ikke har brugt det der hele til. Jeg har ikke brugt det der hele til. En gang endda.
Nej, du kan godt gå hen og kære. Nej, det kan jeg ikke. Nak, nak, nak. Nak, nak. Nak, nak. Løb, nej, nej, nej. Løb, hila, hila, hila. Løb væk. Max, løb. Brug den anden, brug din hurtighed. Nej, nu død. Løb væk, bare løb. Jeg kommer ned og hjælper jer lige om lidt. Ja. Bare TP derhjemme, TP derhjemme. Jeg står bare ind i bussen til, hvor det er død. Er der helt mere, vi kan få at spise, Bastian? Nej, det tror jeg ikke. Prøv at spørge, om vi kan få alle ostehapser. Pakken af ostehapser. Ah, okay. Eller bare, hvis vi ikke må det, så spørg bare om noget. Hvad, Bastian? Ja. Ja, du er godt spidser sulten, Oliver. Ja. Åh, nej, jeg skal ikke gå på dem. Oliver, du må gerne komme ned. Jeg tror, jeg dør. Du må gerne komme ned, Oliver. Ja, så vent. Hvorfor går vi på deres tower? An enemy has been slain. Jeg smager de små. Nu dør jeg, Uigo! Og jeg er ved at dø ind i vores egen basen der. Nej, nu dræber de vores tower. Ja, gå på dem. Vent, jeg kommer og dræber dem. Jeg ser ikke dem igen. Nej, vent til jeg kommer. Jeg nu er de ved at få den derinde i. Ja, kom, kør. Nej, fuck. Ach, de løber i tilspejlen. De flyver ikke. Det er ikke en anden sted, Hvem har ikke engang fået en eneste? Vi må kun få en agurk. Mm. Mm. Se, Mark, det er stadig. Mm. Nå, se, Frank. Vi ser til, at I skal gå. Jeg tager på mig tilbage. Jeg skal op og sige, mor, jeg får mig til. Jeg vil dø. Jeg er aldrig vi går snart på dragen, skal vi ikke? Jo, men jeg skal lige op og have noget at spise. Skynd dig. Man, vi kan få noget endnu. Jeg dræber lige ham her. Hvor vi kan ikke få mad lige nu. Oh no! Jeg kommer. Oliver, de er ved at nok tower. Ja. Ja, jeg kan gå. Oliver, nok dem! Ja. Det er den letteste, jeg har hørt. Oliver! Klar dem! Ej, Oliver!
shall return. Unstoppable. Ja, tak. Magnus, giv den der tower. Så ved du det. Gør de. Nå, nu er jeg tilbage. Men Bastian, vi får to cheeseburger. Nu? Nej, jeg får en. Nej, du får en. Jeg får to. Hvorfor får du nu to? Det er jeg ikke. Det er snu. Nej. Magnus, godt. Lige før, der kan vi... Frank, vi går ind og dræber dragen. Åh, oh, nej, der er dragen. Hvad skal vi ske ind og dræbe dragen? Okay. Ja, kom. Så gør vi det. Kom her lige. Kom, flyt. Skal jeg for... Nu går jeg alle ned. For jeg går bare ind og dræber den selv. Jeg går også med. Kom, vi dræber lige de her mennesker først. Hvorfor? Fordi vi skal have en kills. Kom. Kom, Mads, vi skal dræbe de her mennesker først. Det er lige meget godt, tak dig for. Yes. Jeg fik assist på den. Og det var, vi hoppede bare på, vi gjorde. Ah! Dumme dig! Du skal ikke drille mig. Nej, det skal du ikke. Så vil en ond en. Nå, tak for det. Ej. Du må komme nu vores cheeseburger på den. Hvor er drageren? Ja, ja. Kom, dreng. Gå på drageren. Maus, jeg er nede ved drageren. Jeg er nede ved den. Kom, kør. Gå. Gå. Da, pop. Vi er lige langt med den allerede. Ja. Det er ikke så meget damage. Jeg får dragen. Ej, det løber ikke. Kom, det gør du, Bastian. What the fuck? Jeg fik den! What, du er heldig, Bastian. Du skal bare ned. Du skal bare hjem. Du skal hjem til spawn. Jeg nåede ikke at bruge min idé. Nej, nu går Bastian hjem til spawn, han gør. Ja, det er det, der står nagtigt. Det skal du sgu da ikke, Bastian. Det er det, der står nagtigt. Okay, så er vi derfor. Nu har jeg lige forbedret vores minions. Nej, men vi får mega meget kød her. Dø! I skal ikke være her. I dumme skidderejser. Nå, vi står sådan her. Bare jeg eller vi skal. Jeg kan ikke gøre det. Mor, hvor er hende? Se ved at dø. Jeg er nødt til at leve deroppe og sige til mor. Kan du holde øje med mig, mens jeg lever? Min mand. Nej, jeg dør nu, mig. Nej, prøv at se, jeg var på det hjemme. Nu holder jeg der, så skynd jeg mig op og løbe. Og jeg farer med sådan. 3, 2, 1. Ej, jeg skal løbe til mobben, skal jeg bede efter. Så kan vi spille igen. Nu går jeg hen og knocker den her. Ej, nu dør ham der vores teammate. Hvor kan han lyde? Er det godt at lyde? Han er rent spillet i stedet. Ah, okay. Ah, okay. Dø! Dø! Monkey bar! Dræb ham nu. Jeg kalder dig! Dræb. Pizza! Pizza! Er der ikke engang pizza? Kan du også vinde med ned? Ja, det her er min. Okay. Det er din. Okay. Jeg kommer og hjælper dig. Hvor skal vi hen? Mark, jeg har lige brugt min... Ja? Lones! Ah, Mark, jeg... Markus, jeg kan ikke... Oliver, jeg kan altså ikke kigge på minions. Jeg kan ikke. Nej. Kom, Bas. Gå lige herind. Kom ind. Kom herind. Jeg dræbte en. Og tænd noget HP. Okay. Og så kommer du bare med mig. Kom. Mig? Ja, jeg kommer nu. Kom, Bastian. Jeg kommer. Åh, oh, nej. Og du har vendt lige på mig. Nå, jeg kommer over hele dig. Markus. Ja? I dør også nu. Nej. Okay. Det var du løber hurtigt af mig. Når jeg kommer, så bliver det easy. Nå, vi går vendt. Vi vil have den her. Ja, ja, så gør jeg den. Ja, jeg gør. Jeg har nu. Så nu får jeg den kælde fra en. Jeg tror altid også. Ruda! Magnus, nu er du op. Vi deler den. Vi deler den. Magnus. Du er et. Vi deler den. Den er vejt. Jo. Nej. Jo, så er det ikke færdigt. Se jo. Forstå.
Jeg tænker på hende, tænker på hende. Slå. Jeg går på hende. Jeg får mega mange sæt, jeg har 11 sæt, jeg har. Jeg er ikke kommet. Ej, alle er døde! Ja, jeg råber og dræber det hele igen. Og mig. Nu dør ham der også, tror jeg. Jeg kan i hvert fald lide det. Jeg går bare heroppe igen, jeg gør. Hvad laver hende lige? Jeg var i hvert fald midt. Mor sagde, at vi skulle det. Åh, oh, nej, vi har det. Jo, hun gjorde. Det er løgn. Du kan selv godt spørge hende, så jo. Og jo, hun Brian, kom lige og hjælp med de her tre kædier. Markus. Ja, så var I. Hun har nok spist den der. Mor sagde, at jeg ikke Jeg har hovedet, nu er jeg her. Bare gå på ham nu. Nej, what? Vi tab? Vi vil have tæt på, egentlig. Hvordan kunne det lade sig gøre, mand? Jeg har været stille. Lad ham invitere mig. Nej, jeg skal også lige op og tømme op, vel? Markus, lad være med at ligge på, I kan bare lige se YouTube eller sådan noget, ses? Ses. Jeg tømmer hurtigt. Ja. Jeg skal tømme op, Asko. Giv mig, og du har engang givet mig, du gider Oliver. Her er den bedste hoved, hold da. Ja, hvorfor giver jeg det så dig? Ikke det ned, ikke det ned! Også på kryds, er på minus. Nej. Den spiller du ikke med os. Hvor er det, vi skal spille? Ja, jeg sagde, at han skulle lade være med at invitere mig. Hvorfor? Fordi jeg gider. Det er kun at se YouTube. På. Oliver. Snapback statues. Snapbacks and tattoos, gangsters, hustlers, real motherfuckers rule. Snapbacks and tattoos. My girl get the money and she think I'll make your bitch too. Snapbacks and tattoos. Gangsters, hustlers, real motherfuckers rule. Snapbacks and tattoos. My girl get the money and she think I'll make your bitch too. My girl get the money, think I'll make your bitch too. My girl get the money and she think I'll make your bitch too. My girl get the money, think I'll make your bitch too. My girl get the money and she think.
om det. Du må bare vente til, du løber til mig. Haha, du kommer der! Han er sådan på det her. Jeg er vejder bare. Er I klar til vi tager dem, eller hvad, Markus? Aha. Du tager bare den samme shark, og du ikke også, tager jeg. Batman er ikke med. Åh, man dropper. Han gider ikke. Batman sidder selv med livestream, han gør. Oh, the money, bitch! Hold det kæft, Batman. Hvad livestreamer I på? OBS. Ja, ellers. YouTube? Ja. Broken bones teach better lessons. Jeg ved ikke helt, hvem jeg skal tage. Jamen, ham der du var. Nej, fordi jeg er bedre med en anden en. Åh, jeg er død. Okay, jeg er død. Hende her er god, man. Jeg har et skin til hende. Det her, det er det normale, og det her, det er det andet. Tak, så det her, det her, det er et skin, jeg har på nu. Og det her, det er det normale. Okay, tag det med skin. Hvor du nå det her? Åh, stop! Jeg kommer til at larme på livestreamen, jeg hæves det. Du... Ja, ja. Går du ind? Mm. Lille gør det. Nej, det var Oliver, jeg skal på livestreamen, jeg gør. Ja, nej, okay, lad være. Jeg vil gerne livestreame. Har du tænkt over, hvor lang tid vi har livestreamer, Oliver? Jeg tror, der er nogen, der gider se det. Ja. De gider i hvert fald ikke se på dig. Nej, det er bare, de gider bare nok ikke at se det. Jeg var heller ikke kendt, vel? Nej. Det er der ikke så mange, der... Kun dem, der er vokset op. Heldig. Ja. Hos Andersen, han var ikke heldig. Ej. Han satte sig et mål, og så var det. Hvad gør han? Nu skal vi game noget med elastikker rundt om min hånd. Elastikker under min hånd? Nå, husk, vi tager tørklæder med i morgen, så vi skal så vi ikke får sne ned i nakken. Jeg har aldrig tørklæder med. Nej, halsedisse. Jeg bruger bare halsedisse. Halsedisse? Hvor går vi hen? Så vi går bare top, Marcus. Okay. Okay, vi går bot. Okay.
Kom, vi går op og ser, hvem vi er imod. Bliv her, bliv her. Vi går herind. Så gemmer vi os for dem. Jeg siger til, når vi skal slå på dem. Der kommer ikke engang nogen. Jeg kan i hvert fald ikke se dem. Nå, Markus, jeg går med. Du bliver nødt til at have det selv. Nej! Markus, du bliver nødt til dig. Nej! Oliver, der er en. Der er to. Du må ikke dø. Nu dør jeg. Oliver, væk. Og vi slår på hende. Nej. Ikke okay. Der egentlig, så... Okay, lad væk! Der, væk! Væk, nu dør du! Lad væk nu til tower! Jeg ser Oliver! Går det godt her? Hello Markus, du skal gå nu i din egen lane! Markus, jeg kan ikke være her noget alene, nu dør jeg jo. Nej, jeg healer dig. Jamen, jeg kan ikke være her noget alene. Du skal bare dræbe dem. Jamen, der er få mennesker hernede, der er. Jamen, du skal bare det, lade være med. Det er de samme som før, Oliver. Markus, lad være med på den vej. Gå herind. Hvor er du? Gå herind. Det er ikke, hvad jeg skal gå herind. Der. Ja, så gå ned til din tower. Herind. Og dernede. Jeg skal skynde mig, jeg skal. Der. Nu dør jeg. Nej. Du, vi kan spille noget, Oliver. Skal vi så ikke spille noget surf? Nej, jeg vil hellere spille lidt low surf. Jeg har ikke sådan gjort det. Nej, det er jeg ikke. Og prøv at se, hvad jeg har på dænge. Bare lyst til at gå ud, og så er lidt med, at jeg får band. Jeg vil gerne spille noget Counter-Strike. Fordi jeg er afhængig af Counter-Strike. Nej, du er ikke. Det kan man ikke være. Nej, men jeg vil virkelig gerne spille Counter-Strike nu. Mhm. Det sagde min oldemor. Hun har ikke Counter-Strike. Jo, det har hun faktisk. How? Ja, jeg spiller det der ude ved hende. Må du godt, jeg så stille, jeg får alle mulige prank og sådan noget. You are not nej, nu dør jeg. Nej, du gør ikke. De tør ikke at slå på dig inde på toweren, fordi den slår hårdt. Jeg går bare rundt om den. Alle mulige. Hvor kan jeg lort? Du skal tænke, at jeg skal komme ned og hjælpe dig på et tidspunkt. Du tænker, når du er selv et sted, Markus, så kommer man i højere level, fordi så får man alle dyrene for sig selv. Hvorfor? Og det er dem, der giver level. Øj, hvorfor går hende så nu for tower? Nej, det gør hun bare ikke der. Gør du? Nej. Jo, der er ingen salat mere. Jeg har bare lyst til at gå på dem, så dør jeg. Jeg kender det godt. Jeg tror ikke, de kan få mig med Daddy, ikke? De er så dårlige. De er lort. De er level 4. Jeg er også i level 4, ikke? De er lort. Det er en mærke, jeg er level 4, jeg. Hvad er det, jeg gør? Det er lov godt. Hun er død. Bum. Oh.
Jeg går stadigvæk gerne ned. Jeg skal nok komme ned og hjælpe dig. Nu? Nu? Mm? Hvad level er du? Du er level 5. Jeg er level 4. Du har brugt det. Kom på det, kom. Kom, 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 kom. Vent med at gå på dem, indtil jeg kommer. Donut er sej. Nej. Sig, hvornår du er her. Er du her, skat? Er du her? Ej, da. Når du tipper dig. Nu, når det er der. Nej, jeg tager lige min ørn på ryggen, så kan vi gå ud på den. Nå, se, jeg skal i midten. Pisse os. Og bare lige se, at du kan få noget at kille. Nu kommer han ned igen, hvis jeg. Vil du ned til toweren, indtil jeg kommer? Se Peter hjem, når du er nede ved tower. Du kan ikke dræbe hende. Nej. Jeg dør også nu. Jeg sagde jo. Hvordan kan hun holde sig fanget? Det er mega... Det er ikke færdigt, jeg ikke. Hun har lagt i fanget. Det er fordi, hun kan stunne. Hvorfor kan du ikke gå stunne længere? Hvorfor kan du ikke stunne længere? Rampage. Det kunne jeg heller ikke med hende for. Skal jeg bare køre derned igen? Nu på toweren. Ja, indtil jeg kommer. It's not the way. It's on the way. Skal vi prøve at finde ud af at læse? Jeg kommer nu. Jeg kan heller ikke finde at læse engelsk. Det kan jeg slet ikke. Det kan jeg heller ikke. Jeg hører det bare fra min far. Ja. Jeg kan godt finde at læse det. Lidt. Jeg kommer nu, så går vi bare på dem. Jeg lige får jeg tager min arm på ryggen, så jeg kommer hurtigt. Bum, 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 bum. Yeah. Er du klar? Nej. Bare lidt ud nu. La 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 la. La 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 la. Nu skal jeg lige vende ryggen på dig. Ja, I skal dø. I skal dø, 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 dø. Gennem hele byen. Jeg får assist på alle dem her, jeg gør. Og det vil jeg få assist på dem. Men det er der tager dem. Jeg får assist på tre. Du flyver ikke væk. Goodbye. Lad være. Hvorfor? Kan jeg gå med? Nej. What? Jeg skal i right lane. What are you doing? Hvorfor må jeg ikke overhovedet ikke? Fordi, så du vil ikke have, være højere level end alle de andre? Jo. Hvad det får du at være? Du kan se, at du er level 7. Der er ingen andre, der er level 7, undtagen mig. Du er næsten højere level end mig, og jeg er midt. Det gør jeg. Bossen lige går ud af den dumme ting. Okay, jeg husker det nu. Hvad er det der hoved, man skriver i chatten over? Det hedder tower. Det kan jeg huske. Jo, det er bare... Det er den, du bare trykker enter med. Nå, ja. Ja, nu skal jeg bare den i chatten. Så du, hvad sker? Hvad er du skriver sådan noget i chatten?
Jeg skal ikke noget nu selv. Hvor skal du noget? Hvad? Nu er jeg noget. What the floor? Jeg tror, de når at smadre. Og jeg tror, de når at smadre. Nu tager han død. Nej. Yeah. Ja, jeg kommer. Nej, nu er han død. Kom, Oliver. Jeg kommer, Marcus. Ja. Men jeg kan godt kunne få den. Nej. Bare lidt nødt til næste tower, så kommer han. Gå på hende! If you can save Frank! Får du nu væk, eller hvad? Ja. Vi ses aldrig igen, Oliver. Jeg kunne være død én gang. Hvor mange gange har du været død? 0. Jeg har 9 kills. Hvordan kunne du gå på dem så nemt? Fordi det er nemt. Skal man bare gå på dem, eller hvad? Ja, du kan gå på dem. Ej, det er fordi jeg er med til jer. Hvis du tager dig sammen, hvor du er, så vil du også blive så god. Hvordan tager man sig sammen? Man skal skyde dyrene. Jeg har spillet det her i lang tid. Man skal skyde dyrene til sidst. Så de er helt gode. Og hvorfor kommer de bagfra? Du er bedst. Du kunne også invitere os, hvis du gider, men vi siger bare ikke gerne. Nej, det skulle da klart i gang med et spil. Hvorfor tager du ikke ned os, Sebastian? Fordi jeg gider at spille med ham. Jamen ham der, han er da god! Han er god som en tissemand. Oh, det var et forkert svar. Undskyld mor, hvis du ser min stream. Undskyld alle min familie. Undskyld hele verden. Undskyld. Det var så kæmpe ord. Undskyld. Markus, du dør. Det vil jeg godt. Undskyld. Hvor er det bare? Du skrider. Nej, det er det. Jo, hvis du siger det en gang til, så vil jeg se mere. Nej, det siger du også altid til mig. Undskyld hele verden. Undskyld. Altså, er du fucking dum eller hvad? Det er fordi jeg kommer til at sige noget. Jeg kommer til at sige tissemand. Undskyld. Og Batten han sidder, han går snart fra min værelse. Så går du ned, så går du op i computerrummet, og så går du sidde der og spille. Og ved du nok det, så skal vi så og snakke over Steam, og det giver på slet ikke. Og det giver jeg sgu heller ikke. Så kan jeg bare altid lade være med at spille. Hvorfor Ikke noget. Jeg har ikke gjort noget. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved slet ikke noget. Så er du dum, hvis du ikke ved noget. Dem, der ikke forstår noget, de er dumme. Du forstår heller ikke noget.
Ja, du skrider. Nej. Jo. Nej. Skal jeg slukke stikker, så du rører væk? Ja, det kan du så ikke. Nej, så stop. This will be quick. Så det bliver meget nemmere. Eller ikke. Hvorfor spiser du ikke din mad, Christian? Du siger til, at jeg skal hjælpe dig, Magnus. Kan du gå op og hente mor og spørge, hvornår min spejl ikke er færdig, Christian? Mm-hmm. Hva? Nej. Fuck dig. Det er man får ud af, jeg driller ham. Jeg driller dig, det er dig, der driller mig. Du bliver ved med at sidde og sige, at du er en glæder, du er en glæder, hele verden. Ja, jeg stopper os. Så stopper streamingen. Ja, så gør det. Okay.